Nu kan der så til tur nummer 8, Sarushanael Bo. Sarushanael. Sarushanael. I sidste der så til tur, i nogen tager Mølgaard. I nogen tager I nogen tager nu var så til tur nummer 9, René Løvstrøm. René Løvstrøm. I sidste var klar til tur nummer 13, Malene Lennart Frederiksen. Nu bliver det så til tur, så projekter I et ord. I sidste gang så til tur nummer 2, i nogen så bliver Mølgaard. I sidste til tur nummer 2, i nogen så bliver Mølgaard. I nogen så bliver I nogen så bliver
klar til fysisk toer. Nummer 4 og nummer 8. Sarusuna Boro. Sarusuna de sidste fysisk toer. Udo Bjørnsen. Amadou Nok, der kommer til fysisk toer. Nummer 7. Niklas Mann. Nu opfylder til fysisk toer. Nummer 7. Niklas Mann. Niklas Mann. Nu opfylder man klar til fysisk toer. Nummer 8. Sarusuna Boro. Nu kommer til fysisk toer. Nummer 9. Ejne Løvstrøm. Nu er kandidat til fysisk toer. Nummer 6. Innoter Poulsen Christensen. Innoter Poulsen Christensen.
klar til dødsoptoger nummer 7, Niklas Svane. Niklas Svane. Nu træk klar til dødsoptoger nummer 7, Niklas Svane. Nu bliver klar til dødsoptoger nummer 9, Rikke Løvstrøm. Nummer 6, Emilia Poulsen Christensen, Jens og Forsøgning. Jesus nummer 6, Emilia Poulsen. Jesus og den så også så. Nu klar til dødsoptoger nummer 7, Niklas Svane. I sidste på det vil du aktivere som toer nummer 10. Rio Holstein. Nu først man aktivere som toer Emilie Løvstrøm.
Nu 17 marts oktober, nummer 6, Ilotja Poulsen Christensen. Nu 18 marts oktober, nummer 9, René Løvstrøm. I 6 oktober, nummer 6, Ilotja Poulsen. Ilotja Poulsen. De sidste er kandidat til 1. oktober, nummer 11, Ilonua Hansen. Ilonua Hansen. I sidste oktober, Hugo Nathanielsen Rødgaard. Nu snart til 1. oktober, nummer 8, så forsøger Egil Borup. I sidste er til 1. oktober, nummer 11, Ilonua Hansen.
Nu fører til Fischer nummer 8, Sabrina Ego. Det er sidste ved nummer 11, nummer Hansen, som har klædt sig med. Nummer 7, Niklas Vanne, minut til Marcelina Simmergaard. Der er snart gået 2,5 minutter. Nu inviterer til Fischer nummer 8, Sabrina Ego. Nu 22 år til Fischer nummer 10, Niklas Egede. Det er 17 til Fischer, og det er nummer 1.
Jesus 23 nummer 8. Situation i nummer 23 nummer 8. Situation i Bo. Jesus 14 nummer 10. Rie Kreutzmann, Amadou Inoko 24 Niklas Mann. Lob Titans.
Rune Nathanielsen Rødgaard. Nu 25 til oktober, nummer 7, Niklas Vanne. I søskampen til 1. oktober, nummer 10, Rio Holtzmann. Nu skal til 1. oktober, nummer 7, Niklas Vanne. Fra til 1. oktober, nummer 9, Nuno Milo Rosing. Benedikt Strømø mod Dr. Møkkorn. Nu offensiver til 1. oktober, nummer 7, Niklas Vanne.
Nu direktør til Fødselsoktober, nummer 7, Niklas Svane. Nu træder til Fødselsoktober, nummer 9, Rene Levstrøm. Det er Cæsar til Fødselsoktober, nummer 13, Lennart Frederiksen. Nu er det 30 til Fødselsoktober, nummer 9, Rene Levstrøm. 32 til Fødselsoktober, nummer 8, Susanne Elleborg. Nu eksperimenterer vi. Kom. Nu skal jeg til Fødselsoktober, nummer 7, Niklas Svane. Det er Søsøgner til Fødselsoktober, nummer 5, Bullock Jonsen. Det er Svidsefternager til Fødselsoktober, nummer 5, Bullock Jonsen.
214, Nicolas Andreasen. John Ola, men lige vinkle den. Se, hvad der så sker. Løb som travler til option nummer 5, Ole Daniel Goethe. I sidste klar til diskussion nummer 11, Nora Hansen. Lalo madalas siya. Det sidste var reception nummer 4, Erik Silsen.